vi skal rense os fra al synd. Men vi lever i renselsen. Vi er allerede rene. Så i kapitel 13 bereder Jesus sine disciple til det hellige. Og så fra kapitel 14 til kapitel 16 i Johannes evangeliet, der tager disciplene det næste skridt og går ind i det hellige, ind gennem døren, eller ind gennem forhænget. De er gået ind igennem åbningen, som er døren, som er Jesus. De er gået forbi alteret, hvor de har taget imod Jesus som Guds lam. De er gået forbi tvættekarret, hvor de er blevet renset ved Guds ord. Og så som levitter, så bliver de nu forberedt til det hellige. Så foregående er beredelse, og det hellige, det er indvielse. Fra kapitel 14 til 16, der underviser Jesus disciplene om hemmeligheder, som Israel ikke ved noget om, men som Kristi præsteskab, de skal leve i erkendelse af. Og hvis du ser kapitel 16 og vers 29, der sagde hans disciple til ham, se, nu taler du frit ud og bruger ikke billedtale. Jesus brugte jo meget billedtale, han talte i lignelser, når han talte til folket. Men her, da han tog disciplene ind og forberedte dem på tjeneste, så siger de om Jesus, nu kan vi jo forstå, hvad du siger, nu taler du rent ud, og du taler ikke i lignelser. Så her, der får de ren besked. Og hvis vi prøver at se i kapitel 14 og fra vers 16, så begynder Jesus at undervise dem om den hellige ånd. Han siger nemlig, og jeg vil bede faderen, og han skal give jer en anden talsmand til at være hos jer til evig tid. Sandhedens ånd, som verden ikke kan tage imod, fordi den ikke ser den og ikke kender den, men I kender den, til den bliver hos jer og skal være i jer. Og i vers 26 siger Jesus, men talsmanden, Helligånden, som faderen vil sende i mit navn, han skal lære jer alle ting og minde jer om alt, hvad jeg har sagt jer. Jesus siger til disciplene her, hvor han har samlet dem omkring sig, der er en ånd, som verden ikke kender til, og derfor kunne Jesus ikke forkynde om den ude i verden og ude blandt jøderne. Men da han tog disciplene til sig, så siger han i det her, i det hellige, så siger han, talsmanden kommer, den hellige ånd, som vil lede jer til hele sandheden. Og i det gamle tabernakel,